Jeg står i Fly Evo pullover fra Pearly Sumi. Jeg har testet en del pullovers her på det seneste, og jeg må sige, at denne her topmodel fra Pearly Sumi er noget af det bedste, jeg har haft på. Den er utrolig let i materialet og stadig fuldt funktionel. Rigtig åndbar, vind- og vandafvisende, så du kan bruge den hele året rundt. Deres topserie er også mere isolerende, end man måske lige tror. Når det er sådan en jakketype som denne her, så efterår og vinter fungerer den også rigtig, rigtig godt. Der er 360 graders reflekser på den. Der er ventilation heromme bag på ryggen. Og lommer rundt omkring, så du lige kan have nogle ting med. Jeg synes, det er et rigtig godt bud på en all-round jakke. Fordi den netop er så let i materialet. Så har du brug for en god overdel, og du går efter kvalitet, så vælg Pearly Sumi Fly Evo Pullover. Den er et godt bud.